Ja, så står vi her med PTA, og det er en meget speciel dag, er det ikke? Det er en rigtig speciel dag. Det er nærmest fødselsdag. Det er den dag, hvor det nye Run for Cover magazine udkommer med intet mindre end Young på forsiden, som jeg har været så utrolig heldig at få lov til at lave et herrelangt interview med, så det er jeg rigtig glad for. Hvad kan man forvente af det her blad her? Jamen, man kan forvente det, der står udenpå det. Der er hiphop, der er en masse kluns, der er en masse graffiti, der er spas, der er sjov, der er farver, der er knald på. Det er 84 sider hardcore hiphop til folket. Og hvorfor har du valgt at komme med ind i projektet? Altså som udgangspunkt, hver eneste gang, der er nogen, der gerne vil skrive noget om hiphop, så vil jeg rigtig gerne være med til at skrive noget også. Fordi jeg synes, det holder kulturen i gang, at der er nogen, der beskriver de ting, som folk render og laver, sådan at det ikke får lov til at stå alene. Der er sådan nogle døde perioder i dansk hiphop, hvor jamen, altså, der er udkommet fede ting, men der er ikke rigtig nogen, der har skrevet om det eller fortalt om det, så derfor er det måske gået i glemmebog. Så jeg er sådan en af de der, hvad skal man sige, små biblioteksnæsser, som kæmper for at holde hiphop med live, især her i juletid. Helt sikkert, man. Jamen, glædelig jul. Lige over.